Hej. Godmorgen, vloggen. Jeg har curl protection i. Og vi har Viola. Spise. Skal vi spise? Ja. Yeah. Det vil du gerne spise. Ja. Yeah. En pære? Ja. Yeah. Ja. Og hvad har du i panden, kan du huske det? Myggetæt i panden. Ja, der er en myg, der har et din pande, ikke? Det er ikke så sjovt. Kameraet står her. Skal du stå der? Så, hvad vil du gerne sige til kameraet? Nej. Jeg håber, der er en pære, der kan sidde på kattestolen. Håber du, der er en pære, der kan sidde på kattestolen? Nej. Jeg kan have en pære. Hvad skal jeg lave en pære til dig? Nej, pære er i køkkenet. Er der en pære i dit køkken? Så må du hellere finde den. Men mor skal ud og have noget morgenmad, ikke? Nej, du er ikke sultet endnu. Nå, er du heller ikke det? Nej. Nå. Jeg håber, der er pære. Hvad er det for en? Kiwi og tomater. Okay. Åh, det har mor fra bygget. Har mor fra bygget det? Skal jeg smage den? Nej, nej. Okay. Det er mit. Ja, det er dit. Jeg er ret sikker på, at jeg har vist den her morgenmad et par gange, men det er havregrød med kanel, sukker og æble, og det smager så godt, virkelig efterårsagtigt. Og Viola får pære og bolle, som hun ikke vil have. Smager det godt? Ja, jeg skal sidde og spise æble, det er rigtigt. Du vil gerne have kameraet, skal filme, at spiser? Ja. For det er, så du vil også du. Mora! Viola. Hej, mora. Hej, Lola. Hvad er det? Det er fars ring. En vielsesring. Vielsesring. Mm. Ved du hvorfor? Ja. Nå, hvor godt. Mor har også spist en ring. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvad er det her? Det er fordi mor og far er gift. Gift? Mm. Mor, det er... Det betyder, at vi elsker hinanden meget højt. Mm. Jeg er bare... Du skulle møde klokken 10. Ja, tak. Og så skal jeg hjem kl. 14. Ja, men jeg skal møde kl. 14, så vi bytter bare bil der. Så jeg... Det er perfekt, jo. Så har jeg lige fået mig en kjole på. Jeg synes nogle gange, det er svært, hvad man skal tage på. Jeg vil gerne være så kreativ, men nu var jeg sådan, nej, jeg behøver ikke være kreativ hver dag, så nu tager jeg bare en fin, pæn, safe kjole på. Og nu skal jeg lige se, om jeg kan tæmme de her curls lidt. Åh, der er noget, der har siddet dårligt i det. Der er lavet sådan en mærkelig dent af, jeg har elastik i. Jeg synes ikke, det sker så tit for mig. Det kan være, jeg lige skal gøre noget ved det først, når barnet er i vuggestue. Det tror jeg. Jeg tror simpelthen ikke, jeg magter at gøre noget ved det nu. Jeg kan op. Hvad skal vi nu? Jeg kan op. Yeah, kom, lad os komme til bilen. Så, vil du gerne op til mor? Ja. Ja, det må du også gerne. Prøv at se her. Oh, er du klar? Sådan så. Så er vi på vej. Hvor er vi på vej hen? Ja. Hvor skal vi køre hen? Vi kan køre der vej. Ja, det er vuggestuen, der er derhen. Ja, krammer. Ja. Krammer. Nu er jeg hjemme fra vuggestue, og så skal jeg have tæmmet det her hår her. Kan jeg godt lige fortælle jer. Den her spray, tror jeg, jeg har vist før, eller så har jeg vist den på Instagram, men den er amazing til lige at sådan refresh the curls. Kender I det? Jeg ved ikke, om det kun er mig, men hvis man har sådan lidt bølger og krøller i håret, så er det altid den ene side, der er mere krøllet end den anden. Den her side krøller aldrig lige så godt, som den anden, føler jeg, og jeg ved ikke hvorfor. Så slutter jeg også lige med noget oil. Der bruger jeg bare sådan en her fra Maria Nila, den argan. Oil. Og det er bare sådan lige nede i spidserne primært. Mens mit hår lige tørrer, og inden jeg fikser mit pandehår, så vil jeg lige putte en lille smule makeup på i dag, føler jeg for. Men jeg døjer sådan her i efteråret med, at jeg bliver rigtig tør under mine øjne. Og jeg har fundet noget creme, der virker rigtig godt til det, så det er slet ikke det. Men jeg glemmer jo bare at bruge det, før at det begynder at blive tørt. Så det er jo så irriterende. Men det gør lidt, at jeg føler mig lidt begrænset i forhold til sådan concealer, fordi at... Det sætter sig bare i sådan kager. Men det, jeg gjorde sidste år på det her tid, da jeg havde problemet, så satte jeg concealer sådan meget langt nedenunder. Jeg hader bare, når der er vejrskift. Jeg får sådan nogle sår i begge mundvier, når der bliver koldt, og mit undereje bliver mega tørt. Jeg ved, næste step er, at hele min krop og ben begynder at klø, og ja, jeg tror ikke, min krop er bygget til sådan efterårskulde. Jeg tror, jeg lider lidt af sådan lidt eksem, men ikke hvor det sådan er meget slemt, men sådan irriterende i hvert fald. Det kan være, at jeg snart skal filme. Om det bare er en del af en vlog, men filme, hvad jeg sådan gør i forhold til hverdags makeup pt, fordi jeg føler, det er meget noget andet, end jeg gjorde engang, men alligevel er det også virkelig, virkelig, virkelig simpelt, det jeg gør nu. Men det, der skal ske i dag, det tror jeg stadig, jeg har fortalt om her i morgen, Russian, som det jo er, når man lige skal ud af døren med en
lille mus. Men jeg skal på uni i dag, men det er en sen forelæsning. Det er en 14-17, og det synes jeg ikke er verdens fedeste tidspunkt, men jeg tænker, jeg kunne nå at vlogge inden da. Jeg har faktisk også overvejet, om jeg skal få lavet to huller. Et hul mere i hvert øre, fordi jeg har kun et, og jeg synes, det er så pænt, når man har to, og jeg har overvejet det i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Og så fandt jeg ud af, at Pilgrim kører, at man kan få hul til 60 kroner om tirsdagen i september. Jeg er ikke sponsoreret om eller noget, men jeg var sådan, skal jeg få det gjort? Skal jeg ikke? Jeg tror, jeg gør det. Jeg tror, jeg fik huller i ørerne sådan dem her for 20 år siden, og der har virkelig været mange problemer med det, så jeg tror også, det er det, der har holdt mig lidt tilbage. Men nu tror jeg, at jeg er klar. Jeg skal lige slukke min podcast. Jeg hører Ruts Hus af Third Ear på Spotify. Den er super spændende. Den handler om faderhuset. Den synes jeg bare er et lyt værd. Jeg har personligt oplevet, at nogen har, fejltroet, hvad kan man sige, at mig og Niklas var i de der Debbie og Daniel fra faderhuset. Og det tror jeg lige piggede min interesse for, at jeg skulle da lige høre, hvad det handler om. Jeg er færdig med min makeup. Meget simpel, meget enkel, meget hurtig. Nu vil jeg lige gøre håret her færdigt. Jamen, jeg tror nu egentlig, den ene side her er okay. Jeg vil bare gerne lige have, at den her, den også går sådan ud til sin egen side. Så tror jeg faktisk, jeg kan accepte det, fordi jeg synes, det er lidt træls, at de går til den samme side. Sådan der, tror jeg. Jeg ved ikke, om den skal være mere kølig, eller om den bare, ved hvad, vi siger det godt. Det var det, jeg skulle bruge glat i hånden. Vil det lidt ingenting? Jeg tror lige, vi giver den et spray. Hårlak, ikke? Sådan, så ser du lidt overdrevet ud lige nu, men det falder vel ned om lidt, tænker jeg. Jamen, så er jeg faktisk næsten bare klar til at gå i gang med dagen. Jeg har solgt nogle sko inde på Thais. Som I måske kan huske, så lagde jeg alle sko op, der jeg ryddede op ind på der. Der er simpelthen lige solgt et par, som jeg skal sende afsted. Jeg har faktisk sat prisen ned på stort set dem alle sammen, så hvis du har kigget derinde, så kan du eventuelt kigge igen. Nu skal jeg bare lige finde noget at pakke dem i. Jeg har gemt den her på indpakket. Jeg ved ikke, om jeg kan få dem ned i den. Jeg skal køre ham her i skole nu. Ja. Very mommy, så har jeg kørt Viola i vuggestuen, nu kører dig i skole. Det er bare the life med én bil kun, så er man lidt nødt til at køre lidt for hinanden. Vi får det til at fungere. Jeg tror også lige, at jeg får afleveret den her pakke, nu vi er ved det. Det er totalt sus. Jeg har et spørgsmål til dig. Ja. Synes du, det er wild, hvis jeg får huller i ørerne i dag ekstra? Altså, hvad har du nu? Jeg har et i hver, så skal jeg have et mere hver. Så hvorhenne? Altså, ved siden af det. Ved siden af det? Ja. Så du skal ikke have sådan herop? Nej, jeg skal have ved siden af. Jeg kan ikke se, hvor du peger det hen. Nå, lige ved siden af der. Ja. Så i begge sider? Ja. Oh, det er crazy. Synes du, det er wild? Altså, det ved jeg ikke. Skal jeg bare gå for det? Er det planlagt, eller er det bare lige en idé, du har fået lige nu? Jeg har tænkt over det længe. Jeg har tænkt over det i mange år. Det ved jeg ikke. Jo, det er fint. Jeg tror ikke, det kommer til at gøre den store forskel. Det er mere, jeg er en helt anden person. Hvis du skulle have duf helt vejen op. Nej. Jeg starter med en mere, som er det. Det er ligesom tatoveringer. Så får man det første, og så starter man. Slap af. Det her sidste, jeg fik hul i øret, var jeg 6 år. Det er 20 år siden, jeg sidst har fået hul i øret. Som 6-årig? Ja. Er det ikke wild? Jo, jeg kunne heller ikke finde ud af at holde det. Det gik i betændelse i alt muligt. Jeg har groet ud over, jeg ved ikke hvad. Jeg har også haft hul i ørerne. Ja, det ved jeg. Hvis du gør det. Ja, det skal. Nå, det er så lang tid siden. Nå, jo, men spændende. Altså, gør det. Ja. Det tror jeg, gør det. Ja. Spændende. Jeg havde bare ikke regnet med det. Nej. Så jeg er sådan lige lidt i chok, men gør det da. Jeg tror, det vil være fedt. Tak. Få en tatovering, mens du er i gang. Ah, okay, slap af. Det er der, vi er. Hvad med en piercing her? Ah, slap af. Nå, nu kører vi. Gør det. Okay. Det er da hyggeligt. Niklas er afleveret nu, og jeg har lige lavet mig et lille pitstop ved Rema, for jeg skal se, om de har fået mine yndlingsæbler. Det er nok lidt en niche-ting at gå op i, hvilke æbler man spiser, men jeg elsker de æbler, der hedder Inge Marie, og de plejer at komme det efterår, og jeg føler, at nu når vejret er blevet efterår, så skal mine æbler da også være på lager i butikken. Så nu må jeg lige ind og se, om jeg kan finde mine æbler. Jeg tror også, vi mangler nogle æg til den frokost, jeg gerne vil lave i dag. Der var desværre ikke mine æbler, men I kan få et lille bilhaul alligevel. Jeg købte nogle fine stænger, dem så de var på tilbud. Det kan madspild, det kan vi godt lide. Så var der sådan noget laktosefri yoghurt heragtigt med ananas og passion. Jeg elsker ananas og passion, så den skulle jeg da i hvert fald prøve. Så var der de her æbler, jeg kunne tage mig til takke med. Det er rød gråsten æbler. Det er jo meget for tidligt til Ingrid Marie, men mon ikke det er snart af tid. Så køber jeg lige sådan nogle Tic Tac med mint og sådan nogle her pim-pim, som jeg ikke lige ved, hvad er. Men jeg kan godt lide at have nogle sådan ting i min taske til lige at få sådan en anden smag i munden nogle gange, hvis man har spist eller et eller andet. Jeg tænker, det var meget dejligt. Både at have noget lidt sødt og lidt sådan friskt. En lille bakke økoæg. Og er det bare mig eller alle ved at lave sådan små bakker økoæg? Jeg ved ikke lige, hvorfor. Jeg vil køre hen og få afleveret den der pakke og hente en pakke. Det var meningen, jeg ville optage nogle sådan reels, TikToks lige nu, men jeg har simpelthen ikke nogen video i det her. Jeg har prøvet sådan de sidste 10 minutter bare at prøve sådan scroll igennem TikTok reel for at prøve at finde en idé.
idé, men hvis man ikke har en idé, så har man ikke en idé. Så jeg tænker, at jeg vil lave noget frokost i stedet for. Vi har en pokkers masse ris fra i går. Vi skal så også bruge nogle af dem til aftensmad i dag. Men jeg tænkte, at jeg vil lave sådan en lille fried rice ting til mig selv. Fordi jeg elsker fried rice. Det smager vanvittigt. Så nu sætter jeg en pande over. Jeg laver selvfølgelig fried rice med ris. Giver sig selv. Sriracha for spice. Soja for salt. Giver også god mening. Så skal der noget æg i os. Så skal der også noget grønt i. Vi har nogle ærter her. Vi har også lidt majs. Så skal man putte lidt blomkål i, fordi så er der lidt mere grønt i. Ej, vi har også edamamebønner. Så bliver det sådan en lille lækker frokostanretning til mig selv. Sådan vegetarisk, fordi at vi har ikke lige noget kød, jeg kan putte i. Men det gør ikke så meget, tænker jeg. Det er bare fint. I kan lige se ingredienserne. Jamen, se nu lige en overdådig frokost, jeg har lavet mig her. Jeg må hellere lige smage på den. Jeg er sådan sikker på, at det smager godt. Det er nok lidt varmt, men jeg elsker fried rice. Så simpelt og så godt og så lækkert. Meget varmt dog. Jeg er lige så stille ved at pakke mine ting til at køre afsted. Jeg skal lige en tur i centret, inden at jeg skal på uni. Men jeg ved, der tit er en masse spørgsmål om mit studie. Jeg læser psykologi. Jeg læser en kandidat i psykologi ude på SDU. Og jeg har selvfølgelig allerede fået en bachelor, for det skal man have inden. Men jeg har faktisk spurgt på Instagram om at få nogle spørgsmål om det, fordi der er bare rigtig mange spørgsmål, der tit går igen. Så nu vil jeg prøve lige at tage nogle af dem, som jeg har fået, og nogle af dem, som jeg også ved, at det er folk tit spørger. Noget, der rigtig tit går igen, er, om der er meget læsestof, og om der er meget, der er på engelsk. Og jeg vil sige, at 90% af alt det, jeg har læst igennem uddannelsen, har nok været på engelsk. Det er mere undtagelsen end reglen, at der er noget på dansk. Vi har sågar også haft en norsk bog. Det er næsten altid engelsk. Og ja, der er meget at læse, men man lærer hurtigt sin egen måde at læse på, og at man måske bruger mere tid på at læse noget, der interesserer en, hvor hvis man finder en artikel, hvor man tænker, den er godt nok kedelig, så går man lidt lettere hen over den. Det gør jeg i hvert fald personligt. Så kan man jo altid læse op igen til eksamen, hvis man har misset noget. Jeg læser meget efter, hvilken eksamensform jeg har også. Fordi at hvis det er en eksamensform, hvor jeg fx skal til en mundtlig eksamen, eller en multiple choice eksamen har det også været, så læser jeg mere i bunden og mere i dybden, tager måske flere noter potentielt. Hvis det er en eksamen, hvor jeg skal skrive en opgave, eller at det med mødepligt, så får jeg måske ikke læst lige så meget, fordi at det nok ikke betyder lige så meget. Så det er meget op og ned, om man kan finde sin egen vej igennem det. Der er også nogen, der spørger meget specifikt, om jeg kender nogen fra København, der studerer i SDU, og man altså godt kan pendle, og det er der rigtig, rigtig, rigtig mange, der gør. Jeg ved ikke, hvor stor procentdel er, men jeg vil skyde på, at det næsten er en tredjedel. Altså, det kommer an på årgang til årgang også, ikke? Men der er en rigtig stor del, der pendler fra København, og det har der altid været. Og af hvad for dem, så fungerer det fint. Hvor mange dage på en uge er der forelæsning, skal man være på uni? Det veksler meget. Også fordi, at mit schema aldrig nogensinde har været det samme. Altså, Niklas har et meget sådan stringent schema, som er det samme hver uge. Måske en lille variation fra uge til uge, afhængig af, hvis man har et fag eller ikke. På psykologi har det været forskelligt hver evig eneste uge, hver evig eneste fag og hver evig eneste år. Der er en lille smule mindre variation i år, at jeg faktisk næsten er på uni hver tirsdag, onsdag, torsdag. Nogen er så også om fredagen, for det er der deres holdundervisning ligger, hvor min holdundervisning altså ligger efter en forelæsning. Så det er meget forskelligt, men jeg vil sige, at det er standard, at det er cirka 3 dage. Nogle uger er det så kun 2 dage, nogle uger er det 4 dage, nogle uger er det 1 dag. Det er meget, meget forskelligt. De fleste uger pt. Er det 3 dage, og det vil også sige, at det har det faktisk også været hele studiet igennem. Og så er der så ja, nogle uger, hvor det er lidt mere, lidt mindre. Der er også mange fag, hvor der er holdundervisning. Nogle får meget ud af holdundervisning. Jeg har ikke fået så meget ud af holdundervisning, så det kan man jo også vælge til eller fra, som man vil. Så er der en, der spørger, hvorfor at jeg har valgt psykologi frem for f.eks. medicin og så psykiatrien. Fordi at jeg ikke er interesseret i medicin. Et er, at jeg ikke har den fagkombination til det, og jeg er ikke interesseret i sådan det mere lægefaglige. Jeg er ikke så sundhedskropsligt interesseret. Jeg er mere interesseret på sådan det følelsesmæssige, som der er i psykologien, hvor at jeg vil synes, det var ærgerligt kun at skulle psykiatri, hvor det kun handler om diagnoser, hvor jeg synes også, der er så mange andre ting i psykologien, som er spændende. Jeg vil rigtig gerne arbejde med børn og unge, og jeg vil egentlig bare gerne gøre en forskel i folks liv, af det jeg sådan håber at kunne komme til. Om jeg arbejder i noget PPR eller lignende, vil jeg bare synes, det vil være super fedt at ja, gøre en forskel i hverdag for børn. Og det gør en psykiater selvfølgelig også, men jeg har ikke nogen grund til at skulle have hele en lægeuddannelse, når jeg hellere vil være psykolog. Hvordan fungerer det med barsel under studiet? Det tror jeg har snakket lidt om der, hvor jeg snakkede om at få baby under studiet. Det er jo meget individuelt også, hvordan man har fagstrukturer og hvilket barn man har. Jeg ved, der er mange, der har små børn og altså små babyer og stadig følger fag, og der er nogen, der ikke har nogen gener under graviditet og ikke må lade sig sygemelde, og der er blevet lavet om i barselslængde, siden jeg havde barsel, så det er meget individuelt og noget, man skal spørge sin
vejleder om. Men for mig var det rigtig fint. Det var helt perfekt, synes jeg, og jeg synes, det har været så godt. Hvordan ved man, om man har skrevet ordentligt og nok noter til et emne? Jeg ved det ikke. Jeg skriver ikke særlig mange noter. Jeg skriver mest noter til forelæsninger. Jeg skriver næsten ikke noter ud fra, hvad jeg læser. Så nogen vil sige, at jeg ikke skriver nok, men det er svært at vide. Jeg har ikke rigtig fundet en gylden måde at vide det, fordi jeg tager det fra fag til fag og eksamen til eksamen, og hvad jeg synes, der er vigtigt. Og nogle gange har jeg nok skrevet for lidt, nogle gange har jeg skrevet for meget, men der er ikke rigtig nogen gylden vej at vide det, føler jeg. Jeg føler i hvert fald bare ikke, at jeg vil spilde min tid til at skrive noter til alting, fordi det vil jeg 100% føle spild. Men det er jo, hvordan man er forskellig, og hvordan man lærer bedst. Hvor mange timer bruger du cirka på studiet, sådan helt realistisk, og ikke hvad du ønsker? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg er jo derude de der 3 dage om ugen, og det er meget forskelligt. Nogle dage er det sådan noget 6 timer, jeg er der andre dage er det 4 timer, nogle dage er det 3. Så jeg vil da skyde på, at jeg er derude 13-14 timer om ugen. Og så vil jeg da skyde på, at jeg læser omkring 10-12 timer. Så måske bruger jeg sådan noget 28-30 timer om ugen på studiet. Og det er måske lidt højt sat, men det er svært at vide, fordi det er meget forskelligt fra uge til uge, både hvor meget jeg læser og hvor meget jeg er der. I hvert fald 25 timer. Ved at skyde på, at jeg bruger på studiet om ugen. Hvordan ser dit skema ud på kandidaten i forhold til på bacheloren? Og der er det meget det samme. Altså bortset fra, at på bacheloren kørte vi modulstruktur, så det vil sige, at man havde et fag ad gangen, som man så havde 2,5 måneder-agtigt, eller 2 måneder-ish, og så tog man et nyt fag, så man nåede at have 2 fag på et semester, men på hver sin tid. Hvor her på kandidaten har jeg 3 fag på én gang et helt semester, så der er lidt en anden struktur, så det vil sige, at hvor jeg var vant til, at det var det samme fag, man havde undervisning i gennem en hel uge, så er det sådan 3 forskellige fag, man har i løbet en uge. Så det skal man lige vende sig til, men ellers er det meget sådan det samme. Altså, at man ikke kan vide, hvad tid på dagen eller hvilken ugedag man har hvilket fag. Hvor meget matematik indeholder dit studie? Det tænker jeg er et interessant spørgsmål, i og med, at man skal have mat B for at komme ind på psykologi. Jeg synes ikke, der har været meget matematik. Det er mest det matematik, at man jo skal kunne forstå noget statistik. Vi skal lave noget statistik ud med nogle modeller og nogle udregninger med det, men det er ikke noget sådan hardcore matematik. Altså, jeg forstår ikke særlig meget af det, må jeg være ærlig at sige, men jeg forstår tilstrækkeligt, og jeg har ikke følt, at matematik har været sådan livsnødvendigt, eller mat B har været livsnødvendigt for at forstå psykologi. Hvad vil du bruge din uddannelse til? Det var jeg lidt inde på før. Altså, jeg ved det ikke 100%, men jeg håber, at jeg kan have noget med børn og unge at gøre. Jeg vil måske gerne arbejde noget PPR, eller i hvert fald en eller anden måde, hvor at, det med børn og unge, jeg kan hjælpe. Der er også mange, der spørger, hvordan det faglige niveau er sammenlignet med gymnasiet, og jeg synes, det er en del højere. Det vil jeg sige, at jeg synes tit på gymnasiet, at det var ret nemt de ting, man lavede. Hvor her bliver jeg udfordret nogle gange, og jeg er sådan, wow, det er mange ting, jeg ikke forstår, der er meget, man skal læse og sådan noget. Så det er et step up, og thank God for det. Det skal det også være. Men det er ikke sådan, at jeg synes, det er for meget. Og der er også nogen, der tror, at fordi at psykologi har et højt snit, at det så også er ekstra svært at studere det. Men det vil jeg umiddelbart ikke tro, det er. Det er jo bare lidt udbud efterspørgsel, der gør, at snittet går, som det går. Så jeg vil ikke sige, at det sådan er decideret sværere end andre fag. Jeg tror, der er nogle fag, som nærmest har alle optag, som vil være sværere at studere en psykologi. Man skal selvfølgelig bare være ok til engelsk, og i starten skal man lige vende sig til at læse alt på engelsk, men jeg har vidderligt ikke haft noget problem med det. Jeg har også før i tiden læst engelske skønlitteraturbøger, når jeg lige havde tid og overskud til at læse, så jeg har aldrig rigtig haft problem med at læse på engelsk, men det er selvfølgelig stadig noget, man skal vende sig til. Men jeg synes ikke, at det er sådan sindssygt overdrevet svært, som man føler, man ikke kan være med, men der er der nogle perioder, hvor man tænker, wow, har jeg forstået noget som helst, så det her det er godt nok svært, men det er overskueligt. Det sidste spørgsmål, jeg vil komme ind på her nu, er, om jeg kommer ind på kvote 1 eller kvote 2. Det har jeg snakket lidt om før, at jeg er kommet ind på kvote 1. Jeg kom ind på standby. Meget, meget heldig kom jeg ind. Havde lige snit en lille smule under standby, så hvordan jeg fik min plads, det forstår jeg ikke. Men kvote 2 har jeg aldrig forsøgt at søge, men jeg ved fra andre, der har gjort det, at det kan godt tage nogle omgange, før man skal gøre det. Det er noget med en test, man skal igennem og sådan noget, som er lidt vild, og jeg tror ærligt ikke, jeg kunne have kommet ind på kvote 2, så jeg er lykkelig for, at jeg kom ind på kvote 1. Det var lige spørgsmålene for nu, tænker jeg. Det kan være, der kommer nogle flere, så kan det være, at jeg lige samler op senere. Who knows? Jeg ved i hvert fald, at jeg har en lang dag foran mig, fordi klokken er 00:30 nu, og jeg skal jo lige i centeret først. Så hold jer sgu ved centeret, venner. Gør jeg det? Får jeg lavet 2 huller mere? Jeg er lidt spændt på det, fordi at, som jeg sagde til Niklas tidligere, gik det virkelig dårligt, da jeg fik lavet huller som 6-årig. Nu er jeg 26, så det problem burde ikke ske igen. Jeg tror, jeg gør det. Jeg gjorde det. Og i mit hoved ville jeg have spurgt, om jeg kunne filme imens, men jeg var for fokuseret på det, der skulle ske, at jeg glemte alt om det. Men I kan se det lige om lidt, når vi er ude i bilen. Jeg gik også lige normalt og lige, fejrede det med et lille køb
så dumt. Men yes, I ser det senere. Kan I se det? Det er så fedt. Jeg er virkelig glad for det. Jeg fik helt stress over, hvilken sådan ørering jeg skulle vælge. Man kunne vælge sådan en uden sten, en med en lille sten og med stor sten. Og jeg tænkte stor sten, men nu er jeg sådan, er det for meget? Er det for meget sådan, se, jeg har et ekstra hul. Men jeg er så glad for det. Jeg var virkelig nervøs for, at det ville gøre ondt. Altså, jeg skulle have filmet, for det var bare sådan, jeg sad bare og var sådan, okay, jeg er bare klar på alle smerte i verden. Kunne jeg bare ikke mærke det? Jeg var sådan, okay, fint, giv mig 100 af dem der. Men jeg har hørt mange af sådan, at man helst skal have dem pierced i, ja, det er bedre. Men nu fik jeg dem skudt i, og så tager vi, som det kommer. Jeg får dem renset, holder dem i den tid, det skal. Alt det der. Nu har jeg lidt travlt, fordi jeg skal hen og bytte bil, skulle jeg til at sige. Jeg skal hen og give Niklas bilen, fordi jeg selv skal ind og have undervisning, og han skal hjem, så han også kan hente Viola og det ene eller andet. Så det er det, jeg skal nu, og jeg skal helst også lige nu at tisse, hvis jeg kan det, for jeg kan godt mærke lige pludselig, at jeg skal tisse. Så haul må vente. Jeg endte faktisk også med at købe et par øreringe, fordi jeg havde også noget med, at hvis man fandt et par øreringe, der kostede mindst, nej, et smykke, anything, der kostede mindst 100 kroner, så ville de betale 50 kroner af det, nu når man lige havde fået lavet huller i, og så tænker jeg, okay, nok en meget god idé til det at finde nogle sådan øreringe ekstra, til når jeg må have nogle andre i. Så skal jeg bare lige finde Niklas og give ham en nøgle. Må vi se, om han lægger mærke til min ørering. Jeg har også et billede til ham, men han er på arbejde, så han har ikke haft tid til at se det. Men jeg skal have medicinpsykologi om hjertekarsygdomme og sådan angst og depression i forhold til det. Så det bliver rigtig spændende. Hvor er du, Niklas? Hvor er du? Hej. Hej. Har du set ham? Okay. Crazy. Har jeg set den anden side også? Det. Det ved jeg ikke. Jeg skal nok bare lige vende mig til det. Ja. Men okay. Sejt. Får man også bare dem skudt i, når det er det der? Eller? Ja, ja. Det er sådan, det to. Jo, det var det. Sejt. Vi ses senere, skal ja. Hvilken vej skal du? Den. Fodboldsang. Vil du gerne have fodboldsang? Jeg er blevet hentet af mit crew her. Hej, Lola. Hej. Så hentede I lige mig? Ja, du er på mor og fars skole. Det var en tung forelæsning, som jeg godt kunne have været foruden. Yay! Men det er, sådan er det jo nogle gange. Er det ikke mødepligt? Nej, det var ikke mødepligt. Nej, så nu er vi på vej hjem og skal have rester til aftensmad. Vi snakker om det tortur, at man kører forbi Sunset. Man kan lige køre forbi en Sunset på vej hjem, og det føles så... Altså, så meget mad har vi heller ikke derhjemme. Jo, vi har så meget mad. Ja! Okay, Viola. Viola, du får lov til at bestemme. Skal vi have rester, eller skal vi have sunset? Nej. Vi skal have rester, ikke? Vi skal have ris og gulerødder. Det har hun jo allerede sagt nogle gange. Ris og gulerødder. Okay, Viola, hot take. Vil du have ris og gulerødder, eller vil du have burger og pomfritter? Nej. En af delene. Ris og broccoli og gulerødder. Det er godt, min skat. Hvilket barn vælger ris og gulerødder og broccoli over? Det er det, hun har fået videre. Det er det, hun har fået videre hele dagen, vi skulle have. Vi har gang i det helt store tegneri. Kan du fortælle, hvad mor har tegnet ned på papiret? Mange ting, ikke? Hvad er det der? Griser. En gris. Og hvad er det? Hest. Den siger. Hvad er det dernede? En hest. Ja, og hvad er det deroppe? Det er jo en grisebasse. Yeah. Ja, men skal, hvad er det der? Den blå, hvad er det for hvad en? Hvad er den blå der? Det er en ko. En ko? Tegner er så dårlig. Og hvad er det i grønne der? En krokodille. Ja. Yeah. Og hvad er det der? En kat, miau. Ja, og hvad er det? En kat, en buffhund. En buffhund? Ja. Jeg synes faktisk, den der er rigtig flot. Især. Tak, da jeg prøvede at tegne den her. Så tænker jeg godt, man kan se næsten måske. Er der noget? Det har jeg også herovre. Er der noget? Må jeg komme til at hvilken der er bedst? Er der noget? Jeg er lige gået og let efter jer i 100 år. Jeg kan huske, hvor jeg havde sat jer. Jeg har da fornemmelse, at den her vlog er blevet monster lang. Så jeg fik ikke lige kigget på de ting, som jeg har købt i normal. Men jeg tænker, at jeg kommer til at kigge på dem i min næste vlog. Så stay tuned for den. Jeg håber, I synes, det er sjovt at være med i dag. Nu kan I se, mine fine huller. Så spændende. Det er en mærkelig følelse. Sådan, jeg har lyst til at pille ved dem, men det må jeg ikke. Eller, det er i hvert fald ikke godt, tror jeg. Så jeg lader dem bare sidde helt fint. Nu kan jeg ikke finde ud af, om det var dumt at vælge så stor en, for jeg føler, den er tung, men det er nok også bare mit øre, der lige skal vende sig til, at der sker noget andet. Jeg håber, at I synes, det var spændende at være med i dag på en både almindelig og ikke almindelig dag på en og samme tid. Jeg føler ikke, jeg har så mange sådan dage, hvor jeg vil kalde dem almindelige, fordi alle er lidt noget for sig. Jeg er på vej i seng nu, og jeg vil sige tak for i dag. Tak fordi du så med. Jeg håber, at vi ses i min næste video. Endelig husk at like og subscribe og alt det der. Så vi ses igen på onsdag til min næste video. Hej hej.